Hej, jeg hedder Michael. Det er mig, der driver restaurant Silo i Nordhavn. Lige nu søger vi værter og tjenere. Jeg skal lige sige, at Silo er ekstrem på alle måder. Udsigten er ekstrem, arkitekturen er ekstrem, opmærksomheden fra ind- og udland er ekstrem. Derfor søger vi en kollega med ekstrem god karma. Jeg glæder mig til at høre fra dig.